høre. Så får vi Isabella fremme på egen film. Husk at like alle mine filmer på YouTube. Med mine to kaniner, Isabella og Freja. Og I kan like dem helt op på 8.000 likes, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme. Det første teater i verden fået rettighederne til at lave en musical, nemlig og det er bare, så jeg ved det, søjler. Verdenspremieren bliver med musical Malena over for Lars Højby som Jack, og premieren er den 12. oktober. Sådan. Det er jo altså helt fantastisk, ikke? Og så det ene med barn til at bare skulle give mig i kast med den her, de her store følelser og... Det er sådan præstationsangsten på den anden side, hvor man tænker, at den her bog, som er så elsket. Så får vi lige Isabella fremme. God aften og vel på Øster Gasværksteater. Først synes jeg at sige et stort tillykke. Ja. Tak væk for et lille dansk teater i international sammenhæng. Ja. Jamen, det betyder jo en hel masse vigtigste. Og så starter vi jo et fantastisk samarbejde forhåbentligvis. Ja. Så skal vi til at starte helt fra bunden, skrive musik nu, vi er allerede i gang, og jeg håber, vi løser opgaven godt. Nu siger du, at du glæder dig til samarbejde. I telefonen og ringe op og siger, goddag, kendt folk, det er for Danmark, vi gerne vil.